Vi er i det sydlige Danmark, helt nede på Falster. Der er en lille bitte ferieby, en af Danmarks ældste ferieby, der hedder Marielyst. Bare 703 indbyggere, og det er her, vi har vores første stop i TV2 på tur. Lad os prøve at køre ind og se, hvad der sker i byen. Hej Gitte. Hej Michael. Det var dejligt. Velkommen. Tak skal du have. Det var dejligt, at du kunne møde os her. Ja. Jeg ved godt, jeg er i Marielyst, og jeg ved godt, jeg er her, men jeg ved ikke lige, hvor her er andet end det en eller anden kro. Hvorfor skal vi være her? Jamen, I skal være her, fordi Nørrevang er en af de ældste overnatningssteder i Marielyst. Et super hyggeligt sted, både for familie og kurser og alt muligt andet. Og så er det jo en af de få steder, der faktisk har frisk fisk på menuen, og som de er ret kendte for her. Så Og altid velbesøgt i sommertiden. det er det, der er fuldbooket. Så det er et super godt sted. Men jeg ved også, at det ikke er det eneste her i Marielyst, der er fuldt booket i sommertiden. Nu har du selv cykel med. Ja. Skulle vi måske lige cykle en tur rundt i byen og se? Det synes jeg, vi skal, fordi det er jo en cykelby også. Det er jo det. Så det Lad os gør komme vi. afsted. Ja. Ja, så er vi kommet ind på det, I kalder Marielyst Torv, også kaldt Larsens Plads herinde. Hvad er det for et sted, udover det ser vældig hyggeligt ud? Jamen, Larsens Plads, det er jo stedet, hvor man mødes, hvor man nyder en kold øl og en dejlig kop kaffe. Man nyder den hyggelige stemning, og samtidig så kan man jo... Skal vi ikke lige bare sætte os ned Jo, og gøre det, mens vi snakker videre? for søren da. Men udover stemning og sted, altså det er jo også ganske usædvanligt med et trægulv her. Det er det, men hele byen er jo under ombygning, og om ikke så længe, så er hele torvet og helt ned til stranden er jo faktisk dækket med et nyt plankegulv. Det bliver så fantastisk. Nu er der ikke super mange mennesker her lige nu, men prøv lige at forklare lidt om, hvad det er, der sker her ved byen, fordi det er en helt speciel sommerstemning, der er i den her by. Det er det. Det er jo først på sæsonen, og det varer lidt, inden de begynder at rykke ind. Men til sommer er her sort af mennesker. Der er omkring 35.000 mennesker på Marielyst om sommeren. Så tro mig, her bliver fyldt. Tror jeg. Jamen skal vi ikke lige prøve at smage på cola? Jo, lad os det. Skål. Skål. Ja, her hvor vi er nu, det har jeg virkelig glædet mig til at se, fordi det har jeg hørt rigtig meget om, men aldrig nogensinde oplevet det. En masse strand. Hvad er det for en type strand, der er her på Marielyst? Det her, det er Marielyst, og det er Danmarks bedste badestrand, og den er blevet kåret til 3 år i træk. Det er så det er ikke bare noget, du skal sige? Nej, det er simpelthen det fedeste. 18 km strand, og der er alt for unge mennesker, for familier, fra alt muligt. Det er så fedt. Ja, fordi der er nogen, der tænker, at Marielyst er sådan et feststed mest for det unge klientel. Men du siger også, at det er for alle mulige andre? Ja, det er jo netop det, der er det gode ved det. Det er jo for familien, der også har teenagebørn, familien med de små børn. Der er noget for enhver, både i Marielyst by, men også på stranden. Der er strande for enhver smag. Og når man så står her, så kan man jo ikke lade være med at også på et eller andet tidspunkt synes, at man er lidt sulten, når man er her. Kender du et godt sted, hvor vi kan få noget at spise? Det kan du tro, jeg gør. Jeg har lige det rette sted. Jamen, så lad os smutte igen. Det gør vi. Ja, så står vi foran noget, som hedder Skovs Slagter. Ja. Hvorfor gør vi det? Ja, men det er fordi, jeg synes, du skal besøge vores mest berømte slagter, Skov, som jo har eksisteret i 47 år. Og nu er den jo på anden generation, og de er jo simpelthen kendt for deres kvalitetskød. Alle valfarter til Marielyst og til Skovs for at købe deres kød. Det er et sted, man bare skal besøge, når man er her? Det er det. Og udover at købe lækkert kød, så har de det mest fantastiske smørbrød herinde. De er kendt på både Lolland og Falster for deres kvalitet, så det skal man bare. Jeg kan ikke lade med at blive sulten, når du står og snakker om det. Jeg kan også se, at der er en restaurant, som ser temmelig åben ud nu. Ja, det er der også, og jeg ved hvad, jeg har faktisk en overraskelse til dig, så en kæmpe overraskelse. Hvis det er noget, man kan spise, så er jeg klar på det. Ved du hvad, lad os gå hen og kigge på det. Jamen lad os gøre det. Ja, det ser noget voldsomt ud, det her. Det hvad siger du så? Ja, det er, vel nok en af Danmarks største wienersnitsler. Ja. Super lækker kvalitet, og det er jo dansk kalvekød fra Himmerland, og så er det jo selvfølgelig lokale bøttekartofler. Det får man ikke bedre end på Skovs. Det er lige ved at sige, at der er måske mere her, end man kan spise, eller hvad? Vi tager os tid til det, så går det nok. Ja. Ikke? Jeg glæder mig til at smage det. Velbekomme. Tak. Gitte, nu kan jeg oprigtigt sige, at jeg er godt mæt, både på indtryk og i maven også efter den her fantastiske oplevelse. Jeg vil sige tusind tak for rundvisningen. Det er mig, der takker for besøget. Og på gensyn om ikke så forfærdeligt længe her igen. Vi glæder os. Det gør jeg i den grad også. Jo, tak skal du have. Jeg vil køre mod Helsingør nu.